Vi har her om den danske velfærdsstat. Vi har fået 3 spørgsmål, der hedder: beskriv, hvad der kendetegner den danske velfærdsstatsmodel. Forklar, hvordan og hvorfor den danske velfærdsstat er udfordret både inde og udefra. Diskuter, hvordan vi kan forsøge at sikre det økonomiske fundament for den danske velfærdsstat i fremtiden. Og her lidt kendetegn for den danske velfærdsstatsmodel. I Danmark kører vi efter den universelle velfærdsmodel. Den universelle velfærdsmodel handler om, at alle borgere har samme rettigheder. Alle skal betale skat, og skatten er derfor progressiv. Fordi at ikke alle borgere betaler den samme skat, og det afhænger af, hvor høj løn man får. Så jo højere løn, jo højere skat skal du betale. Det er også det, man kalder for Robin Hood-princippet. Fordi man snakker om, at der bliver taget fra de rigeste og givet til de fattigste, for at alle borgere har de samme muligheder for f.eks. at kunne få sundhed osv. Ja, og den her velfærdsstatsmodel, der jo ligesom er den universelle velfærdsstatsmodel, det er også en model, der ligesom bygger på de socialdemokratiske principper. Vi kan se her, at staten det er den største, markedet det er den næststørste, og civilsamfundet det er den sidste. Staten er den største, i og med at den ligesom nærmest giver alt velfærden. Markedet er også ret stort, fordi du stadigvæk har gode muligheder for at sikre dig helbredsmæssigt på markedet, i og med at du kan købe private sygeforsikringer og så videre, og du kan komme ind i Danmark og sådan noget, hvor hvis der er noget galt, så hjælper de ligesom til der. Så har vi civilsamfundet, hvor at vi lægger ikke særlig stor fokus på, at det er familierne, der internt skal hjælpe hinanden. Vi skal ligesom alle sammen kunne hjælpe hinanden, og når nu dine forældre bliver syge en dag, så er det ikke dig, der skal passe på dem, så er det også alle sammen, så at sige. Ja, Danmark, er jo Danmarks velfærdsstat er både ramt af udfordringer nationalt, såvel som internationalt. Meget fælles for udfordringer er, at mange af de samme ting både kan være et plus og et minus for velfærdsstaten, og det kommer meget an på, hvilke tiltag der bliver taget, og hvem der ligesom står ved magten på et givet tidspunkt. Nogle af de interne udfordringer, som vi i Danmark har, det er det her med ældrebyrden, eller forsørgerbyrden med et lidt pænt over. Det går ud på, at vi er alt for få på arbejdsmarkedet. Altså vi har alt for mange pensionister, som de her arbejdsgiver her, de skal forsørge ved skat, så derfor så bliver vi ved med at øge skatten, eller vi bliver ved med at spare på de forskellige områder. For eksempel er der mange sådan her pt. På Facebook med, at folk siger, at maden på plejehjemmet ikke er godt nok og sådan noget. Det her, det er problemet med, at vi laver nedskæring på de offentlige sektorer der. Et andet problem, det er, at vi har den øgede individualisering. Altså, at vi tænker for meget på os selv. Vi vil bare have alle de materielle goder for os og vores familie, i stedet for at tænke på hele samfundet. Nogle måder, man kan lave det her øgede individualisering på, det er, at folk de laver sort arbejde, altså går udenom skatten og lader være med at betale noget til samfundet, som vi kan bruge til os alle sammen. Ja, og nogle af de globale eller eksterne udfordringer hedder det nok nærmere. Nogle af de her eksterne udfordringer, som vi har for den danske velfærdsstat, det der har vi listet nogle op, der hedder globalisering, klimaforandringer, outsourcing, afgivelse af suverænitet og indvandring, som så fører til kultursammenstød. Globalisering, det er i og med, at verden bliver mindre, kan man egentlig sige. Og der er kommet meget større udvikling af varer, idéer, kapital, information og mennesker mellem de forskellige lande og kontinenter. Og i og med, at der er kommet så meget større mulighed for at handle med andre lande, end man førhen har, så er det blevet meget fatalt, eller ikke fatalt, det er blevet meget vigtigt at have en god konkurrenceevne. Man skal ligesom have noget at sælge, før at folk ligesom skal have noget at købe. Og hvis vi ikke sælger vores produkter hurtigt og billigt nok, så vil vi ligesom blive andet valg i forhold til nogen, som kan gøre det billigere og hurtigere, end vi kan.
Og der har vi jo for eksempel mange af de orientalske lande, som Indien og Kina og så videre, der har mulighed for at få lavet produkter til en meget billigere pris end Danmark har, og derfor får de også meget nemmere ved at sælge dem, da de firmaer, som ligesom skal lave det endelige produkt, gerne vil tjene så mange penge som muligt. Klimaforandringer, det ses også som en af de store udfordringer. Vi skal jo ligesom passe på vores jord, og vi skal ligesom have mulighed for at leve, hvis nu vi ender med at have en gennemsnitstemperatur i et land som Danmark på 50 grader. Det er der ikke nogen, der vil nyde godt af, og der er også mange ting, der vil uddø. Så der skal ligesom passe på dem. Og også det her med, at vi ligesom bare hjerner igennem i jorden, og miner og så videre. At vi ligesom prøver at have en uendelig økonomi i en verden, der er endelig. Altså vi har ikke uendelig jern, og vi har ikke uendelig kul og så videre, og det er egentlig meget, det er både kul og olie, som verdensøkonomien det spiller på. Ja, og det er en af de ting, som det ligesom kan slippe op, altså det er mange af de her fossile brændstoffer og så videre. Outsourcing er også en af udfordringerne. Man kan også se den som en intern, fordi de store danske firmaer, de vil jo gerne kunne igen gøre det så billigt som muligt, så de kan sælge for mest muligt. Og noget af det, de kan gøre, det er, at de kan outsource og sætte deres fabrikker i Polen, eller Kina, eller Indien, eller et helt fjerde land, og give de her arbejdere på fabrikkerne en lavere løn, og derved ligesom betale mindre i det lange løb. En anden udfordring, det er, at vi afgiver suverænitet til for eksempel EU og NATO. Altså vi har vores eget her i Danmark, og eget politi og retsvæsen, men samarbejde med for eksempel EU giver dem, altså EU, lov til at blande sig i, hvordan vi ligesom skal køre samfundet, og hvordan vores love ligesom skal være. Og mange af de her ting her, hvis der er noget af det, som egentlig ikke er i Danmarks interesse, men som alle de andre lande føler vil være godt for dem, så kan det godt være, at vi i sidste ende ender med faktisk at ikke nyde godt af det her samarbejde, som ellers først var meningen. Den sidste, det er indvandring og de her kultursammenstød, der sker. Når der bliver indvandret fra Danmark, eller indvandret til Danmark, så vil det sige, at der kommer nogle helt andre kulturer og religioner ind i Danmark. Og det er en af de her ting her, som vil skabe lav social sammenhængskraft, fordi i sidste ende vil det ende med, at de, normale danskere, som er født og opvokset i Danmark, de ikke rigtig ved, hvordan det faktisk, hvad er en dansker mere, og hvad skal man ligesom hvordan skal man ligesom betegne sig selv. Og hvis mange af dem, der indvandrer, de ikke er vant til at betale skat for eksempel, så vil de jo hellere beholde pengene for sig selv og gøre det, som de har gjort førhen, hvorimod os danskere måske hellere vil betale skat og ligesom have det mindre penge, men så også have det mere velfærd. Og så til sidst, hvordan sikrer vi velfærdsstaten? Når vi snakker om at sikre velfærdsstaten, så har vi de to strategier. Vi har udvidelsesstrategien, og så har vi nedskæringsstrategien. Nedskæringsstrategien, det handler om, at vi nedskærer her i velfærdsstaten. Det kan jo simpelthen være ved udlicitering, altså at nogle af de offentlige sektors arbejde normalt, det bliver oversat til de private, altså sådan som for eksempel gør rent på skoler eller så videre. Det er i stedet for, at det er det offentlige, så laver vi private firmaer gøre det, fordi det er billigere for os. En anden kan være brugerbetaling, altså lige nu der smider vi jo bare vores gule sygesikringskort i, når det er sådan, vi vil til lægen, men de havde jo snakket om, at vi skulle til at betale penge for at tage til lægen her ved eneste besøg, sådan, så vi ikke bare udnytter, at vi hele tiden kan komme til lægen. Altså sådan, så vi kunne have fået lidt ekstra betaling, når folk går til lægen, og at vi får lidt mere til det hele. Og den sidste metode, man kan bruge ved nedskæringen, det er empowerment. Det er altså det her med, at
man opfordrer folk til at gøre noget godt, til at gøre noget for samfundet frivilligt. Altså for eksempel har vi det her med besøgsvenner og så videre, det her med at de ældre, de kigger over til hinanden for at se om de stadigvæk hjertet slår og så videre. Og det hjælper også lidt ved det civile samfund. Udvidelsesstrategien, det handler om, at vi skal udvide. Altså nu snakkede jeg tidligere her om, at vi har den her forsørgerbyrde, og at vi får kort tid på arbejdsmarkedet. Så en af måderne, eller flere måder, vi kan gøre den her øgede arbejdsstyrke på, det er for eksempel indvandring. Altså at vi får nogle flere indvandrere til, sådan så at de kan hjælpe med det, fordi vi er simpelthen for få lige pt. Altså, der er for mange ældre lige nu, vores generation er simpelthen for lille. Det andet, det kunne være, at vi forhøjede pensionsalderen. Den er allerede blevet forhøjet, men at vi gjorde den endnu voldsommere, sådan så at de arbejdede længere, og ikke bare, men altså at de ikke bare smuttede på pension og skulle være en byrde for os, så at sige. Og så den tredje, det kan være, at vi skal have hurtigere folk ud på arbejdsmarkedet. Altså selvfølgelig skal vi også bruge akademikere, der skal studere i noget tid, men at man måske hurtigere kommer igennem uddannelserne. Og som sagt, som Damsted sagde tidligere, så er der både positive og negative ting ved det her. Altså det kan ikke bare løses uden videre.